I dag er hos fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. En gave for som han har ønsket sig med dejlig chokolade. Okay. Tæt. Og når hurra, hurra, så skal han hjem og holde fest. Og dem kommer med for dejlig chokolade. Okay. Så skal jeg pusse. Hurra! Hurra! En gang til. Sæt dig på, Markus. Stil dig op, Markus. Stil dig, Støj lidt, Rune. En gang til. Okay, 1, 2, 3. Så, Markus skal have kage. Markus skal have kage. Hvad ønsker du mig? Jeg tager en kage. Why you didn't ask me to make the sponge cake? Ja. Altså, det er til mig. Så. Det er ikke til mig. Det ser sådan lidt mærkeligt ud. Smager det godt?